Lidt om plovens indstillinger. Allerførst så har vi styrestingerne, og nede foran styrestingerne, der har vi muldpladen. På muldpladen der er der monteret skæret. Selve rammen, som hele ploven er bygget op af, kaldes åsen. Der er forploven, så har vi hjulet, og sidst derude, hvor hestene trækker, der har vi træktøjet. Bagtil har vi hælen, så har vi selve landsiden, og til sidst solen. Hælen skal være hel, den må ikke være slidt. Og når man kigger hen på selve solen, så er det vigtigt, at solen den ikke er rund, den skal være retkantet, ellers er ploven ikke til at styre. Det er utrolig vigtigt, at man får ploven indstillet rigtigt, så man får en god arbejdsstilling, uden at gå foroverbøjet, bagoverbøjet, men fri, så man kan arbejde med hele ploven. Fortil har vi træktøjet. Sidder træktøjet lavt, løftes ploven op af hestene, og ploven vil søge opad. Sidder beslaget højt, der bliver ploven mere jordsøgende, og ploven trækker nedad. Ude foran har man også muligheden for at stille fugens bredde. Her er der sat et konkurrencebeslag på, så har man mange indstillingsmuligheder. Flytter man trækket, så flytter man også fugens bredde. Lige ved siden af pladen kan man se de originale indstillingsmuligheder, og de er meget grovere end dette konkurrencebeslag. Der. Fortil har man mulighed for at sætte en kæde, således at hestenes bevægelser ikke umiddelbart overføres til ploven. Pløjdybden måles ned til fugens bund. Hvis man har rulleskær monteret, vil det typisk være monteret i halv pløjdybde. Rulleskær anvendes sjældent. Forploven skal gå i en dybde af ca. 5 cm. Forploven forskydes med ca. 1-2 cm ud mod landsiden. Vinklingen af forploven kan som her foregå med en konisk kile. Hæves den eller sænkes den, så vippes selve forploven. Ved enhver form for kørsel med heste er forspændingen af altafgørende betydning for hestens velfærd. Specielt ved pløjning, hvor der er et meget tungt træk, er det af yderst vigtighed, at specielt trækket fokuseres derpå. Når man ser på trækket, skal det gå en lige linje frem fra bringen hele vejen ned igennem til ploven. Der må ikke være skæve træk, der giver trykninger på hesten. Man skal simpelthen kigge på den totale lige linje hele vejen ned til ploven. Ingen knæk nogen steder. Det lige træk opnås ved, at man sænker skavlerne ved vandkappen, så vi får et helt lige træk. Man skal sænke det her. Man må ikke på nogen måde ændre i bringstykket, men sænk det her ved vandkappen. Nu er det blot at komme i gang med at få ploven i jorden. Til at begynde med, lad være med at tænke på furenes udseende og retning. Få en fornemmelse for plovens indstillingsmuligheder. Han hjælper til at holde hesten, mens du indstiller ploven. Slip aldrig tømmen. Thank you.
korrekte forspænding og den rigtige plovstørrelse, trækker selv mindre heste ploven nemt og ubesværet. Læg mærke til, hvorledes liner og ploven håndteres for endestykket. Da fugens retning bedømmes, afsættes retningen med tre sigtestokke. De tre sigtestokke står klar for enden af stykket. Der sættes en retningsstok op uden for stykkets ende. Pløjeren dirigerer hjælperen således, at stokkene kommer til at stå på en ret linje. Forreste sigtestok tages op og sættes cirka 2/3 op af stykket. Igen så dirigerer pløjeren, således at sigtestokken kommer til at stå på en helt lige linje. Ved den første fuge skråstiller man ploven lidt til venstre. Der pløjes i cirka halv dybde.
Anden fuge skråstilles også til venstre. Pløjdybden er en lille smule dybere, ellers kommer ploven til at løbe sidelæns over i den anden fuge. Ved første fuge i sammenkastet kastes jorden tilbage mod midten. Lav ikke fugen for dyb, da ryggen af hele åbningen ellers vil blive for høj. Anden fuge i sammenkastet kaster også jord tilbage mod midten. Det tilstræbes, at de to sammenkastede fuger er cirka lige høje. Højden på de sammenkastede fuger kan reguleres ved at lave fugen smallere eller knap så dyb. Sammenkastet trækkes ned mod fuld pløjdybde, og senest ved 8. fuge arbejdes der i fuld dybde. Nu bedømmes ryggens højde, retning og udseende. Fugens dybde og bredde måles nu løbende 8 gange under pløjningen. Målingen skal være afsluttet, inden der kun er 2 meter tilbage af stykket. Når der cirka er 1,5-2 meter tilbage af stykket, hæves fugerne gradvis indtil pløjdybden er cirka 13-14 cm. Når der mangler cirka 1 meter, er der cirka 4 fuger tilbage. Det er vigtigt, at det resterende stykke er parallelt.